Hej bror, jeg vil lige vise dig, når du har lavet dejen til rundstykkerne, så deler du den op i 10 lige store stykker. Det passer med en 3-84 gram per rundstykke. Så spænder du dem lige op ved at lave ligesom sådan en kugle, hvor du tager fat i bunden hele tiden og spænder op. Når du så har spændt dem op, så kugler du dem. Det gør du bare med alle 10. Bum. Når du så er færdig med det, nu klarer jeg lige den her. Så er jeg nemlig færdig med det her. Så har du en lille skål med vand her. Og en skål med det frø, du vil have på, sesam eller birkes. Døber du ned i vandet, over i sesamen og hen på pladen. Håber det giver mening. Så er rundstykkerne lagt op på en bageplade, sådan så de ligger nogenlunde ens, og den sidste outsider den ligger lidt ude her. Så ind i ovnen med tricket du nok kender med at sætte en gryde varmt vand ind i ovnen. Og så lad dem hæve. Og de skal have lov at hæve 30-35 minutter med kogende vand nede under. Og vi vender tilbage, når de er hævet. Så har de stået cirka 35 minutter i ovnen og hævet. Så tager vi dem ud. Og stiller dem og lægger et stykke plastik henover, fordi nu skal ovnen jo varme op. Og så er det vigtigt, at de ikke tørrer ud. Så ovnen op på 250 grader, almindelig ovn. Og den skal stå der, hvor der er 2, og så over- og undervarme. Se som lidt. Hej igen bror. Nu er ovnen varm, og du kan se, de er godt op at køre, de her rundstykker her. Så nu skal vi have dem ind, og ovnen står på 250 grader. Det skal den kun lige gøre, når vi sætter rundstykkerne ind. Fordi helt tricket er nemlig, at vi har en halv deciliter vand her, som vi lige smider ind i bunden af ovnen. Og det danner damp. Så skruer vi ned på 200 grader. Og så ses vi om cirka 16 minutter. 16 til 20 minutter. Så er rundstykkerne klar. Så er vi klar igen. De fik altså 31 minutter i dag. Jeg ved ikke om strømmen har været dårlig i dag eller hvad fanden, men de plejer at være færdige på mellem 17 og 20 minutter. Men de har fået 21. Og de ser jo dejlige ud, som de plejer. Håber du kunne bruge det, bror. Og tusind tak for besøget. Hej hej. Sidste ting, læg dem op på en rist, der er hævet over jorden. Så forbliver de sprøde. Og når du vil have dem, lige gør dem våde og i ovnen. Hej hej.